Alright folkens, velkommen til en ny video. I dag skal vi ind i centret her og lave en injektionsprank. Den her prank, det er en, jeg har været meget spændt på at lave, og som kommer til at være ekstremt sjov at lave. Jeg håber på at få nogle rigtig gode reaktioner, og ikke alt for mange sure mennesker og for mange problemer. For det første, testosteron vi har med, det er selvfølgelig ikke ægte. Vi har kun papkassen, hvor det er normalt inde i. Så nålene kommer vi til at tage med ind og gøre lovlige, eller ikke lovlige, men så de ikke er stikbare, hvor vi kommer til enten at bøje spidsen, rive spidsen af, eller gøre et eller andet smart ved det. Lad os komme ind i bilen, og lad os få gjort nålene klar, så bare få en masse gode reaktioner. Alright folkens, vi er nu ankommet i bilen. Vi har fundet vores bøtter frem. I får dem lige til at se lidt bedre bagefter. Vores insulinnål her. Jeg må slukke her. Vi har nu fundet vores nål frem her. Og dem skal vi have modificeret lidt, så de ikke er sådan her motherfucker skarpe. Vi begynder på det her, så skal jeg bare lige vide fra rødder alle, der ser med på den her video, at tage anaboliske steroider. Og igen har jeg heller ikke noget imod folk, der tager anaboliske steroider. Det her er ren og skær for reaktion, og for at lave lidt sjov ballade og lidt content til jer på YouTube. Så nu vil der egentlig bare komme en lille timelapse af mig, der prøver på en eller anden måde at få den her nål til ikke at være så skarp. Først har jeg taget den her med, vi kan prøve at se. Så har jeg taget den her med. En lighter. Hvis det nu er, at vi kan brænde plastikken og rive nålen ud. Det ville være fucking smart. Nu skal jeg bare lige huske, at nålen her, den ikke skal flyve for langt væk, jo. Sådan der nu, den er ikke stikbar. Nu begynder bilalarmen. Den bliver klædt som en mis, jo. Nej, hvor bliver det lige her lækker. Så er vi klar. Klar til at fucking tage nogle stider, eller hvad? Der, så vi skulle komme om i bagagerummet. Jeg har så meget lort hernede. Så alle mulige sjove ting med, som vi skal prøve at se, om vi kommer til at få brug af. Nogle af tingene tror jeg, vi kommer til at få brug af. If she tastes like chicken, keep on licking. Det må sgu være quote of the day, det her. Er det rigtigt, eller hvad? Jo, det passer. Ui, vi skal godt have Niklas pumped op på test, tror jeg. Det kan være, at de skal hjælpe mig med at vaccinere mig. Nålene gemmer vi også lidt hernede. Okay, skal vi have kasketten på, så vi kan gemme mikrofonen heroppe. Hvem ved, kommer vi til at gå ind mod centret. Ind mod åbningen, ind mod balladen, og så er det bare i gang. Det føles sygt, det føles som om, der er sådan fucking to hjerneting, der bare kører rundt i hovedet. Ligesom de der, har I set den der, hvor der er en baby, der hænger, og så kører rødvred. Nå, vi laver lige en lydprøve igen. I just been keeping my poise, made by the million, but still unemployed. Alright, folkens. Vi kommer ind i centret. Vi kan lige hurtigt have et pump, fordi at, som I ved, så er det jo injektionsprank. Så det går, jeg kommer her Natty King og prøver at lade som om jeg tager stivider. Kommer vi til at lave lidt push-ups, lidt bam, lidt dips. Så skal vi være klar. Fordi shit, det er hårdt det her. Hva? Kan du måske holde? Hvad? Kan du hjælpe mig her? Med hvad? Det er sådan nogle vitaminer, jeg skal have. Det tør jeg ikke. Hvad skal jeg gøre? Du skal bare sådan lige holde på huden. Sådan presse det sammen. Hvordan? Bare presse sammen sådan her. Sådan der? Ja, lige præcis. Okay. Tak, tusind. Hold da kæft. Det gik ikke, eller hvad? Det gik. Nå. Det er resterne, der løber ned der. Nå, okay. Du tog ikke så meget på en. Tak for det. Hej. Det man kan købe heroppe, der hjælper med muskelopbygning. Jeg skal bare 20 af dem. Testosteron E. Men kan du ikke se, at det er ikke noget fra Danmark af? Man kan slet ikke købe noget, der gør musklerne større. Ikke håndkøb. His, mand. Hej.
Er du også efter gode vitaminer? Jeg skal have nogle, jeg har i forvejen, nogle D-vitaminer. D-vitamin? Det skulle ikke så meget af. Nej, det er det. Der er noget D3 der. Den er vist rimelig god. Men det lige her skulle være den allerbedste. I sådan en her vel? Jeg går og leder efter, det er noget, jeg købte her for et halvt år siden. Hvad er det for noget? Det er noget med testosteron E. Jeg skal have 20 af dem. Pakker? Ja, 20 pakker. Så brugte det, så fik man hurtigere muskler, ikke? Men jeg ved sgu ikke. Jeg ved sgu ikke, om det virker. Den er også dyr, hva'? Jeg synes, Det er lige før, vi skal fylde tasken op og så bare løbe. Nej. det tør jeg ikke. Der var den. Fedt, mand. Den er jeg lidt efter. Ved du om det er noget, man kan... Er det sådan nogle vitaminer, man kan skyde i kroppen? Ej, tror du det? Det er da sådan noget rengøringsmiddel, der står her. Der står Miracle. Nå, så står der Cleaning. Ah, Det tror jeg sgu ikke, du skal have. Shit. Stå ud i. ej. Det regner, mand. Ja, der kommer lidt ned. Du kunne hjælpe mig her engang. Hvad skal jeg hjælpe dig med? Jeg skal have nogle vitaminer. Det er sådan, når jeg træner. Mens jeg sprøjter. Okay. Kan du det? Ja, det tror jeg da godt, det kan klare. Der er noget. Lige præcis. Sådan. Det var jo galt der. Nu får vi kæmpe guns. Du skal ikke have noget? Ikke nogen vitaminer til dig? Nej. Prøv at tænke på, at du kunne doble op i size. Prøv at tænke på, hvis du lige kom hjem der, og så bare... Puh! Var fuldstændig eksploderet. Hvad hvis du fik 500 kroner? Nej? Træner I? Ja, Det gør jeg. anden gang så kører jeg calisthenics, Ja. så det er mere sådan full body. Og så kører jeg push, pull, legs, op og lower. Kører push på, og så Så må vi se gunsene? Ja, Må vi det? ja, ja. Show the muscles to the camera. Jeg stiller solen her. Show the muscles. Show the muscles. Så har vi fundet 3 boys her, så gør vi det samme. Er I klar? Okay, let's go. Boys! Så nu skal jeg skal have nogle vitaminer, jeg skal have hver dag. Det er noget af det store. Noget af det, der gør, så musklerne de vokser, ikke? Det er sådan en her. Ja, Det er mandligt kønshormon. ja, præcis. Har du trænet i det nogle dage? Det gør jeg Gør du det? 3 måneder hver evig eneste år i Thailand. Gør du det? Så knipper alle de damer, jeg kan komme i nærheden af. Så knipper du alle dage. 73. Du skal huske, hvis du tager testosteron, ikke, så virker den endnu bedre jo. Kan du hjælpe mig med det? Hvad? Kan du hjælpe mig med det? Det er fordi, jeg skal holde en klud, så du skal bare presse på huden her. Du stikker mig. Nej, jeg kan lige ligne i noget. Egentlig bare, du skal bare presse. Jeg er laborant af uddannelse, skal jeg sige dig. Jeg hader at puste ud. Det er en vips eller sygeplejerske, jeg kunne finde på at Nu vippe skal du dem fandme i. ikke. Er det også, du ved. Så må stikke det er mig. Ja, du må stikke pigerne. Du må stikke pigerne. Det er lov, ikke? Jeg har hørt pigerne, de er vilde dernede. Ja, men de er dejlige. Ja. Så kan der vinde ud, og det er jo... Det er fordi, jeg skal have nogle vitaminer. Det er, hvis du kan holde den her. You just need to help me with some vitamins. No? Oh, alright. Alright, boys and girls. Vi er kommet ud af rådcenteret her. Kæmpe fornøjelse. Nu skal vi hen i bilen. Så skal vi hen på Q8. Skal vi lige have lidt sandwich. Vi skal lige have lidt mad i maven. Så er der gains. Gains. Lidt til dig også. Lidt til mig. Så er vi glade. Sådan der, boys and girls. Vi er blevet færdige. Vi er lige kommet hen og fundet sådan en lækkert spot her i det gode, grønne Danmark. Jeg vil sige... Nu skal jeg lige se, hvad jeg skal sige. Se hvad jeg har fundet her. Tak for at I så med. Det har været en interessant video at lave. Man har skulle lige gå lidt over grænserne. Det der med bare at gå hen til nogen og spille en karakter, som man egentlig ikke er. Gå hen og sætte sig med en nål. Også når du ikke engang selv har prøvet at stikke dig med en nål før. Det kan godt være lidt grænseoverskridende. Jeg fraråder alle, der ser den her video, til at tage stiveder. Jeg tager ikke selv stiveder. Og til alle jer, der tager stiveder, no hate. Venner og damer og alle sammen, der er den her gruppe og den her video her. Tak for at I så med på den her video. Vi ses snart igen.